Fordi på YouTube virker det simpelthen så skarpt, og når man så ser det, så virker det så uskarpt. Ja, det kan godt findes. Men hvis du putter det op på en fjernsyn for eksempel derhjemme, så ser det sindssygt godt ud. Ja, det afhænger af mediet. Så det er top-kamera og det hele. Yes. Var det fyldt op igen derovre, eller er det stadig lidt lige nede? Det er ikke noget friske forsyning. Jeg skal lige se, om linket virker, inden vi starter. Typisk 12-15 andre. Du stjæler også et par spil der, hvor du hammer på, du rammer på ace, og der er 5-2 også. Ja, der er begyndt at køre min vej, der har ikke så mange døber i bølgen. Ja, vi skal herpå. Den offentlige delay er sådan et par minutter, så okay. Der er ikke mere kaffe, der er også flere minutter. Det er sådan noget lige inden. Den kommer rart og hygger sig over. Har de været slået ud længe? Skal jeg sidde og taste, eller skal jeg sidde og kommentere? Er det valgmulighederne? Ej, det er altså, I kan blive en træde af os. Den kører. Men det er en af dem, du kommenterer, når du taster ind, er det ikke den matcher? Det er ganske mærkeligt. Det er lang tid siden, jeg nu siger er... Siger du, at jeg skal afblokere dig? Nej, jeg har set den så mange gange, den med Bamsa. Så det er derfor, jeg tænker, at nu må der snakke om en ny. Det er en af dem, der er blevet set. Se foden af faden, som står og venter. Kunne man lave firefunglet, men det vælger man ikke. Man kunne lave. Har du set den kamp, Danny? Jeg tror, det var til DM sidste år. jeg nåede også at skrive Bamse der. Ja. Det må være godt nok, når fruen siger, at den er kørt. Hvad er det, du brækker?
Så kan det ikke blive larmet. Ren. God gammel. Det er den nye knold, vi skal bruge. Okay. Tak.
der. Thank you.
Nothing fancy. Det er muligt, at der thank you.
gerne lige tage en, ja, en uofficiel. Ude hvor spritten står. Vi tager lige et par minutter. Lidt med hans kasket. Man kunne ikke se. Det her er et af partierne. Ja, jeg kan bare ikke blive om at tage den af. Jamen, det var mere det. Så. Jeg så bare lige, at der var nogle ryg, hvor man... Han kom bare ind og hukkede lidt sådan, og så kiggede lidt. Ja, han blev mere... Ja. Det er nok til at... Og når han så fjerner den igen, så er bordet lukket. Jeg har kraften en effektiv markedsføring. Du slap billigt. Ja. Thank you.
Thank you.
mig. Hvor hilder du henne? Ja, hilder du. Du er ikke for mig. Nu er det lov. Okay, ja. Se min baghjulstrøm hænger en tynd tråd her. Tidspause.
Stille og roligt. Skal man gøre det igen en gang? To gange.
bliver den helt syge. Man skal ikke spille pips. Jeg fik to beslutninger. Spændende spil. Ja, det var det. Stor mulighed for fejl på alle sider. Ja, også på koden. På koden og på alting. Ja, ja. 6-2. Du fik en låne der. Princippet er altid venter. Tag dig selv ind. Jeg har også tænkt. Jeg står det lyder som en dyb ristem. Hvis det ikke går fint for mig i starten, det gjorde det ikke fint med min visse. 1 og 5 og 6 er det. Jeg vil sige, det er sådan en type beslutning, som det, den har potentiale til at være en kæmpe fejl. Altså, når man laver her, uanset man tager eller dropper, eller, så kan det bare være helt fint. Lad os se, hvad de siger. Jeg synes, det også er. Det er kæmpe pas.
Så er det sådan, at det er punch-fest, ja. Det er lige blevet meget tæt.
Nej, nu ser jeg den, kan jeg få den. Den er god. Var det ikke det, du sagde? Det kunne de rigtig morgen. Hvad var det, du sagde? Gjorde det? Nå, det var meget godt. Det var meget godt. Jeg tænkte, at den første 322, så jeg tænkte, at det koster sgu nok lige. Person.
Jeg skulle lige vente og se, hvordan du gjorde, fordi jeg var smart nok på en undervisning. Thank you.
6-2'er der. Høj for os. Det er det derovre. Ja. Hvem er det, vi har så glæder os til? Til 17-0, eller? Ja. Du brugte heller ikke unødvendig mange partier til det. Ja, niks. Det er bare mor for at se, at vi vil have noget helt nyt.
Så vi har kopieret noget af koden fra GNU. Okay. Fordi du ved nogle gange, når du kommer ud i en tabt stemme, så begynder det at spille random træk, nogle mærkelige ting. Og der spiller den præcis de samme mærkelige træk som GNU. Og det, det der kan er virkelig underligt. Men det kan også godt være, at han har brugt GNU til at træne den. Altså, det er jo GNU ikke for at blive bedre end GNU, og for at lære GNU i starten. Det er også godt være. Ja. Men jeg tror, at hvis en kassette der, hvor alt er tabt, så de spiller det samme underlige træk, så det er lidt mærkeligt. Men jeg tror mere på det, fordi de er stillet lidt på samme måde. Altså, ja. Det var jo det, hun var anklaget at blive frem til Torben, så han aldrig svaret på, så man klarer at svare på det. Okay. Så det der er det der online, det der det, han aldrig svaret på. Så når han ser alt andet, så har han sikkert også set, at han har svaret på. Jeg tænker, at det må være være fristende, at han skal starte, når han skal træne lidt, og så lader han spille med en klub bare til at starte med, for med det samme bliver jo meget bedre, ikke? Ja, det går måske hurtigt, men så får jeg nok nogle af GNU's erfaringer bygget ind i sig selv. Det gør måske. Så det kan man bestemme, hvad forestille sig. Men hvad vil du, altså, hvis du siger, at den her metode er frigivet midt, så har vi haft glæde, du vil nok til, hvor I faktisk skulle lave sådan noget. Jeg tænker holdet, vi tager fra klubkassen, så får man tre store klubbesvarer ned i kælderen, så går vi i gang. Og så siger vi ikke noget til andre, hvis det er andre hold. Altså, lad os sige, at du kun har din egen almindelige computer, og så du sidder for 3 timer skal bruge 3 år på det. Altså, så vi vil ikke gøre noget i princippet. Ja, det vil ikke. Ja. Det er jo det er meget afhængigt af de der metoder. Ja, en indregning på, en af mine bitcoin-bidder. Det er i kommunen. Ja, ja. Det er heldigt, at de tror, at de ligger så tæt på strudsupværket. Ja. Det er rigtig galt. Ja. Det er noget internt. I må ikke snakke om det. Men det er jo det, der er specialiseret.
Det er et sjovt spil, det er kørt lidt frem og tilbage. Det er en gruppe metal, ikke? Som du har for to gruppe metal, som du skal gange sammen mere effektivt. Det er det, der rykker. Jeg skal se også frem, hvad de her fire metaller, ikke? Ja. Yeah.
Jeg spiller tit selv for stort der, og bliver måske sådan lidt forført af den fire, du bekendte. Jamen, det havde den ikke været, så havde man aldrig spillet. Nå, det er jo 15 hitter, det er jo ikke meget, altså. Men det er bare helt på et brød. Det er kun 15 hitter. Hvis du bliver ramt, så er du bare færdig. Stort set. Ja, ja. Jeg tror, jeg spiller en 6. Det er en 5x8 eller noget overhovedet.
Jeg har ikke 4 to med. Ja, det kunne man sagt. Det var jo alternativet også. Jeg vidste det. Det tænkte jeg. Så er det ikke så fint, hvis du bare laver det. Sindssygt bare, at man tjener på det 4 punkt. Det er sådan, at det bare stadig er det. Ja, ja. Ja. Så sker det. Gemmer nogle steder. Nej. Thank you.
Thing you can do, I can do better. That's a flip, but I'm not going to do
lige til, var. Det spil, ikke? Hvor, hvad siger du? Et af de spil, hvor ja. 17-5 og 9-9 nærmest ja. Var lige likely. Ja. Ja, det var det helt sikkert. 6 og 7. Ja, bare det gætter, så jeg... 6 og 7 og 8 ja. Forskellige varianter. Ja. Ja, så nu det.
så mange veje. Jeg passer. Ja, tak. 10. Lidt glad. Det er sgu da ikke godt. Ja.
snart holde op med at sprække. Det er også et stort pres at lægge på et enkelt hul, ikke? Thank you.
Min grøde har bragt mig problemer. Kan løse. Jeg spillede den pas 4 der. Det kan jeg bare, jeg rettede forkert på den. Jeg lavede følge lidt også. Det så ikke det der. Hvor er så fingrene dernede med den hånd? Ja, det er helt rart. Jeg skal ned på den måde, hvor jeg stod.
Det er vildt spil, det her. Det skulle gå under.
det står, ikke? Desværre. 1. 2.
bare tænke på en dobbelt. Jeg skal nok hjælpe dig. Det må være svært at spille, når jeg gennem en dobbelt i hvert fald. Ja. Jamen, det er anden gang, jeg skal have på... Ja. 14-10. Jeg overvejer på dobbelt, og så slår jeg mit det bedste slæb. Det tror jeg, det var flere end dig, der gjorde på et tidspunkt, at spille det. Åh, oh, var det coaching? Nej, nej. Det var faktisk tæt på. Det vil jeg lige sige. Det vil jeg godt advare mod. Det var sådan en stilling. You can't fire me, I quit. Ah, du insinuerer, jeg har misset nogle grupper. Jeg er fuldstændig enig, og det var også coaching, men jeg må jo gerne. Det kan også være, du gjorde det. Det tror jeg ikke. Åh, oh, jeg er tidligt, ja, det ved man ikke. Jeg kan godt lide mig. Seks, otte. Der kan vi op. Ni. Ja, det skal vi op i. Når der kommer ud af jer og coacher, så skal han fandme ikke for sent sted mere. Så heller for tidligt. Lad os se, hvad der sker. Yeah.
lige tæt på det. Jeg sidder og Torben sidder og bliver lidt irriteret der. Der blev det er noget fint, det er noget. Alle teknikaliteterne. Nej, men det er sgu ikke det noget. Skråslag. Det er noget, man bruger, når man har brug for. Og bagmer. Jeg troede jo ikke, jeg havde brug for det. Det så ikke sådan ud. Det blev jo tydeligere og tydeligere. Optimistrulle. Du kunne heller ikke vente, at du fik det der flikskud for barn. Nej, det er da ikke helt vildt. Ej, ja, det er da helt vildt. Ja, det var jo muligt. Ja, der var jo heller ikke noget brændskab, så var det jo i slags. Ja, det er som os. Ja, det stemmer. Det
Har du givet det? Og du vandt jo. Og Kasper vandt, så det er absolut. Svølse. Karsten. God tur. Tak for kampen. Det var lidt sidste. Jo, altså, jeg tror, det er det. Jeg smider så lige, at resultatet bare er længst. Klør kraften, hvis du skal græde. Hvad siger du? Når man lige skrædder dem, så klør det helvede til. Nu siger du, at coaching er forbudt. Spamme.
Jeg kan man bare vælge at lade dig få en masse decisions. Du får også decisions. Den kunne stadig være god. Jeg prøver. Det er meget godt lide, Christian, hvis man hver gang får ros for ikke at doble. Så kan vi ikke lave fejl. Det kan også være omvendt til det. Uacceptabelt. Nej, en ækkel jogger.
god. Det er et perfekt spil at være hvid i. Nå, prøv at få. Find man greb familie.
4 2 der.
Det var meget sjovt. Altså det.
så ud til den sidste spil. Dagen. Altså hvis det kommer. Sæt en dårlig sang på, eller noget andet. Hvad siger du? Altså, selvfølgelig kan du ikke lukke buren, så kommer det der pisse klokkeslag. De er lidt sad. Sygelig heldig. Nu vender jeg den her dæmpe ind. Ja, ja. Ja, men. Ja, ja. Ja, den tror jeg, den er. Jeg kan godt lide lige den efter den. Ja, den 80 er noget god for. Jeg har lige været glad for at vinde på 10. Ja, ja, for fanden. Jeg har vasket fingre. Okay.
meget effektiv dag nu. Ja. Jeg tror, at den der massebarometer ikke skal gå amok. Nej. Massebarometer ikke skal med tasten ind. Jeg går næsten fra 0% til... Hvad er det med pas 5 eller? Ja, inden pas 5'eren, ikke? Ja. Så syg. Ja. Det er crazy. Godt. Ja. Tak for i dag. Ja. Ja. Farvel, siger jeg bare. Farvel, og farvel. Ja, de skulle bare sætte og ringe og lige sammen. Ja, det er i orden. Ja. Tak for det. Tak for det. Hold kæft en match. Det er vejen. Jeg kunne godt lide den der. Det er jo meget svært at spille også. Det er et pas 5, og så laver han pas 4 lige før, fordi den passer til det, han er bare overset, der var skubbet på. Den er hård, den pas 5 lige.